sådan her. Og Gunilla, hun gør det sgu den søde og lækre Gunilla. Det er ikke lyden, det er den dårlige, at den ikke gør. Okay. Søren, du forstyrrer ikke. Har I stoppet den eller sådan noget? 2 minutter. Du taber lidt højere. Fordi du skal have musik, så du kommer til. Hvad? Du skal have musik. Må vi ikke sætte musik på bagefter? Jo, bagefter. Vi skal høre den der fest. Lad være, Jack! Nu kommer du på YouTube. Jeg er også så seriøs. Så klart. Hvad? Kan du holde den her med? Bare lige op på hende. Jeg skal lige over og hjælpe de andre. Meget. Jeg siger dig, du når 3. Og hvis det er, 3 minutter. hvis det er, at der er nogen, der stopper mig, så start, eller så sætter du bare på pause. Ja, men så får du en pause igen, Camilla.